folks almindelige opfattelse af nonner. Lovet og tilbedet være Jesus Kristus, som har forløst os ved sit dyrebare blod. Altså, det er i hvert fald min erfaring, at folk ofte tror, at vi er nogle væsener fra en helt anden verden. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorde dit navn. Jeg tror, den er en lille smule gammeldags. Og det er... Ja! Ja! Juhu, Maria! Væk! Det er juhu! Svej! Ja! Og realiteten ser en lille smule anderledes ud. Den allervigtigste kerne i ordenslivet, det er glæden. Giv os at fuldføre vores værk til dit behag. Men der er ikke mange unge kvinder, der træder ind i et kloster i dag. I Holland der er gennemsnitsalderen over 80. Gud, min Gud, kom mig til hjælp. Gennemsnitsalderen i Tyskland ligger omkring midt i 70'erne. Jeg har været Faderen og Sønnen og Helligånden. Jeg var den sidste i Tyskland, som trådte ind, og det er nu 15 år siden. En gang var vi alt i alt 15 søstre her på Novangård. I dag er vi kun 4. Jeg har taget fejl faktisk i de er sammen. Den ældste er søster Anna Maria, hun er 85 år, kommer fra Østrig. Den næstældste er søster Maria, hun er også fra Østrig, hun er 73 år gammel. Så er der søster Wimberg, hun kommer fra Zimbabwe, hun er 46 år gammel. Og så er der mig, jeg er 43 år gammel, og jeg kommer fra Tyskland. Der er allerede en, der passer. Vores orden er grundlagt i Sydafrika, og den blev stiftet af en østrigsk trappistmunk, abbed Franz Pfanner, der gav os ordensnavnet Missionssøstre af det dyrebare blod. Og navnet er lidt svært at forstå i dag, men han havde sådan en idé om, at glæden skulle være en af vores kendetegn. Og det er et tegn på liv, ligesom blodet også er et tegn på liv, og derfor fik vi så navnet. Vores søstre købte 1959 det sted her, Novangård, som er en gammel herregård, og har lavet det hele om til et kirkecenter, plus et plejehjem og en børnehave. Vi har haft 60 børn i børnehaven, det gik så godt. Jeg har arbejdet her på plejehjemmet i 32 år. De fleste, vi har haft, det var 24 beboere. Og plejehjemmet, det blev også bygget ud og forandret hele tiden, fornyet. For nogle år siden har kommunen overtaget plejehjemmet. Det samme gælder børnehaven. Og vi har søgt vores grund til kommunen, og de har bygget et nyt plejehjem der, så de er også flyttet. Så størstedelen af huset står tom. Indtil for nylig, da plejehjemmet og børnehaven stadig var vores, der fik vi indtægterne fra husleje. Men det er jo stoppet nu. Og det er grunden til, at vi har besluttet nu at sælge hele Novangården. Værsgo. Værsgo. Tag et plads. Og besluttet, at vi selv skal flytte et andet sted hen, hvor vi ikke ved endnu, hvorhen vi skal flytte. Men tanken med mødet er jo så, at Rigehoved med sin kollega er klar. Ja, bygningen igennem. Præcis, ja. Man kunne jo godt forestille sig, selvom det er dyrt, at lave boliger i hele... Der er nogle lokalpladsmæssige restriktioner til humanitære formål osv., som man måske nok fortolkningsmæssigt kunne få blødt noget op.
Eller måske få ændret lokalplanen, men de har nok skal drøfte med kommunen. Ja, det er jo det. Jeg synes, jeg kan huske, at ændringer skal ske i samarbejde med kommunen. Ikke? Mm. Altså, vi er faktisk meget interesserede i, at det gerne må gå hurtigt. Livet det går ikke lige sådan. Det går også op og ned en gang imellem. Jamen, jeg er faktisk, og det er vi jo nok klar til at lige gå rundt i. Og så du fører, og vi følger med. Okay. Godt. Ja. Og værelserne, de er faktisk, de har alle sammen forskellige størrelser. Nå. Ikke? De er alle sammen lidt anderledes. Altså det, der var fordelen her med det plejehjem, selvom, lad mig sige, værelserne var lidt små, og de havde ikke et bedre toilet hernede, det var på gangen, ikke? Men atmosfæren i huset, det var det afgørende. Ikke? Nej. Taget tror jeg slet ikke er isoleret derovre. Du har en kælder her også, ikke? Ja, der er kælder. Ja. Der går vi nu ned. Ja. Den er heldigvis også tørt. Men den lugter jo ikke fugtigt som sådan, gør den det? Nej. Det er jo generelt i pænt stand over alt det her, altså, det må man jo sige. Men det skal jo laves om det hele. Ja. Der er små 10.000 kvadratmeter. Så, Ja, der er tilbage 9.000. Der var godt 9.000 kvadratmeter. Ja. Det er den eneste elevator, der er. Hvad siger du? Hvor mange er der? Der var en elevator, den der. Det er en elevator, ja. Og pejsen virker. Mm-hmm. Det var det. Ja, men I melder tilbage til advokaten, ikke? Ja, og så hører du igen ham. Super. Skal vi sige det til dig? Så nu skinner solen til. Så ser man en lille smule, hvordan det ser ud, når solen skinner. Jeg blev døbt på navnet Annette. Og voksede op som Annette. Jeg er jo født ind i en familie, som er protestantisk. Vi gik i kirke 2 gange om året, som de fleste gennemsnitsprotestanter gør, altså jul og påske. Men kom så på gymnasiet, som var et katolsk gymnasie. Og det var mit første møde med den katolske kirke og med ordensfolk. Mine teenageår, det var altså masser af venner, masser af veninder. Der var fester, der var alt muligt. Jeg var nogenlunde normal. Eller måske ikke normal, det kan være. Da jeg var færdig med skole, begyndte jeg med en uddannelse som bankrådgiver. Men efter 9 måneder var jeg klar over, at det overhovedet ikke var det, som jeg vil gøre hele mit liv. Så jeg stoppede med det og begyndte at læse religionspædagogik. Og det var en tid, som jeg nød rigtig, rigtig meget. Det var også en tid, hvor jeg allerede havde ideen om, at klosterlivet kunne være noget for mig. Og så tog jeg 1 år til Zimbabwe og arbejdede i en menighed dernede. Og jeg gik ud med en dame fra menigheden for at besøge folk i slumkvartererne. Og så spurgte den dame mig, Singang, har du aldrig tænkt dig at blive ordenssøster? Det øjeblik, hvor jeg kunne mærke dybest ind i mig, nu kan jeg ikke mere løbe væk. Jeg skal forholde mig til det og sige enten ja eller nej. Jeg var 26 år, da jeg traf den endelige beslutning om at træde ind i klosteret. Du er einfach so, als wenn die gar nicht da. Min mor var selvfølgelig rigtig ked af det. Hun var klar over, at hun ikke ville få børnebørn. Altså under den der ceremoni, hvor jeg blev iklædt og fik min ordensdragt overrakt, der græd hun rigtig, rigtig, rigtig meget. Og jeg havde også meget, meget ondt af hende. Okay, doch. Ja. Wie war das, als ich für dich? Es ist dein Weg, nicht mehr mein Weg. Aha.
das Wichtigste ist, dass du glücklich bist. Und das ist für mich das Allerwichtigste, alles andere. Annette geht ihren Weg. Schwester Anna Miriam. Entschuldigung, ja, ist für mich Annette. Ist Annette. Bleibt auch Annette. Genau. Vi forpligter os til at bede mindst 3 gange om dagen. Fælles. Nogle ordener har det op til 7 gange. Vi har det 3 gange. Lovet og tilbedet være Jesus Kristus, Som har forløst os ved sit dyrebare blod. Vores hverdag skifter hele tiden mellem de 2 ting. Ura et labora, altså bøn og arbejde. Så skal min mund forkynde din ære. Vi har fælles morgenbøn, som man også kalder laudes, hvor vi mødes og beder fra den tykke bønnebog. Herren velsigne os og bevare os fra alt ondt og føre os til det evige liv. Amen. Herre Jesus, vi er her i dit. Jeg voksede op i Zimbabwe. Jeg blev født i Zimbabwe og gik her på en kosteskole. På en kosteskole, der var katolske nonne. Så tænkte jeg, dit liv, det vil jeg meget gerne. Hail dig Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet. Så sagde jeg til min mor, jeg vil gerne blive nonne. Det sagde min mor, ja, det må du gerne. Efter morgenmaden, der går alle sammen på sit arbejde. Nu får du travlt. Jeg tager ind til København, søster Wimberg til Hellerup i skolen, søster Maria ude i haven, søster Anna Maria gør et eller andet ved computeren. Jeg er jo generalsekretær for den nordisk-katolske bispekonference, og der er jeg faktisk hver dag inden undtagen om torsdagen. Vi får ikke noget økonomisk støtte, altså hverken fra den katolske kirke eller fra det offentlige. Så det vil sige, at vi har slet ikke mere nogen andre indtægter end det, som vi selv tjener gennem vores arbejde. Og det er i det hele taget ikke nok, så at vi kan drive stedet her i de næste 5-6 år, 10 år. Så. Jeg har masser af gør rent eller kigger hele huset efter, og jeg rydder op, og så en gang imellem så har jeg vasketøj, og så går jeg i haven. Hallo, det er søster Anna Miriam fra den nordiske bispekonference. Goddag. Kan du lige sige endnu en gang, hvilket møde det var? Søster Wimberg er i færd med en uddannelse som pædagog. Hvad vil du gerne lave? Jeg skal lave et arbejde. Okay, det er fint. Vi binder den her dikkebriller ud. Jeg arbejder i SFO, som jeg er meget glad for. Jeg er glad for børnene. Jeg er glad for mine kolleger. Drenge, dæmp jer lige. Dæmp jer. Når jeg arbejder med børn, jeg skal vise børn, at de her duer ikke. Går ikke længere. Der skal være en grænse. At du skal være herefter. Du skal respektere, hvad andre siger. Så jeg skal lære dem, hvordan man opfører sig ordentligt i samfundet. Jeg er på pension, og søster Anna Maria er på pension, og de andre 2 tjener penge. De penge, som kommer ind, det gør jeg i en fælleskasse. Vi spørger om penge, hvis vi har brug for noget, og så får vi det. Det er klart. Kan I høre ham der? Ja, sådan. Og den skal derind. Vores ordensdragt, jeg kan sige, består af flere dele. Selvfølgelig kjolen, og der har vi en i sort, en i hvid og en i grå. 3 forskellige. Så er der sløret. Folk uden for klostret kender det jo, et sløre i et tegn på en brud. Jeg er faktisk en brud på livstid. 3. tegn, vi har, det er vores kors her på den røde snor. Og på korset er der en lille blodstråbe som tegn på, at vi er søstre af det dyrebare blod. Altså en elsker os så højt, at han har givet sit eget blod, sit eget liv for os. Og ringen,
får vi også, og det er faktisk det samme, når man gifter sig. Ja, man får en ring på som tegn på, så du hører nu for evigt en anden til. Når man går, så stander Miriam. Ja, et øjeblik. Søster Maria! Ved du hvad, jeg tror, hun er lige gået en lille tur. Vi behøver ikke altid tage vores dragt på. Når vi går ud, skal vi det have på. Altid. Og når jeg arbejder i haven, så tager jeg lige noget andet på, så jeg kan bedre bevæge mig. Jeg er født i Østrig, ude på landet. Vi var 5 børn, så døde min mor. Hun var 41 år, og det var det rene elænde dengang. Min far var meget fortvivlet, og vi børn skulle også arbejde allerede dengang. Vi var nødt til at hjælpe til med alt. Jeg voksede op i en religiøs familie. Min far var meget streng. Hold op. Der er morgenbøn, inden man gik i skole. Og der er aftenbøn, når man gik i seng. Så gik det nogen tid og så nogen tid. Så har jeg haft nogle drømme. Jeg løb min vej. Og så gennem skaven, bare væk. Jeg løb gennem skaven, så kom jeg til et kryds. Der var der motorvej, og jeg kom fra den side, og vejen gik over til den anden side. Bare sådan stivej eller sådan noget. Jeg tænkte, nej, hvor skal jeg gå hen? Og så kom de der, nej, du skal gå den vej. Jeg valgte den smalle vej, ikke den motorvej. Og så det var et tegn for mig færdig. Det billede har jeg stadigvæk for øjnene. Jeg gik i kloster, der var 22. Min far hørte, at jeg gik i kloster, så siger han, jeg besøger dig aldrig. Og bagefter faldt der lidt til ro, og det var katastrofe. Nå, er det godt nok for i det. Skal derind. Så. Det må være sådan. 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 Tordenbøger. Hvad siger du? Hvad laver du der? Jeg dritter det samme. Ja, det kan jeg se. Hold op med det. Ja. Min universitet her i USA, den hedder Walden University. Jeg får forskellige opgaver. Jeg har haft lektier hver dag. Jeg har haft eksamen hver uge. Nu har vi fokus på mobning. Jeg skal fokusere på, hvad kan vi gøre at sige stop til mobning. Man kan ikke selv bestemme, hvor man vil flytte hen, eller hvor man gerne vil virke, eller hvor man skal arbejde. Det er vores generalpriorinde, som bor i Rom, som har faktisk overblik over hele ordenen i hele verden, og ved, hvilken søster bedst kunne bruges eller indsættes hvor. Jeg var i Holland. Så blev vi spurgt, vil du gå til Danmark? Så. Sagde jeg, jeg kan jo ikke sige nej, så jeg kan prøve det. Det var lidt hårdt at gå væk, men ja, så er det bare. I løbet af tiden, så får man nogle venner, og så går det bedre. Jeg er mere dansker nu som Østrig. Jeg ved ikke, at jeg kunne finde mig til rette lige nu i Østrig. Min priorin fra Rom kom og sagde til mig, kunne du godt tænke dig at bo i Danmark? Så det, hvad?
hvad er det for noget? Hvor ligger Danmark? Så kigger jeg ud på kortet og siger, det gider jeg ikke. Jeg var ikke så interesseret. Jeg havde ingen forbindelse med Danmark, ingenting. Og jeg kom fra grøn natur til grå natur. Der var ingen liv, alt var død. Så når vinter satte her, alle træer tæpper bladet. Så det har jeg aldrig oplevet. Jeg tror, det var i november. Så begyndte de at sne. Det var dejligt. Det var min første gang at se sne. Og jeg har ringet til min familie og siger, tænk, det sneer her. Så siger de, hvad er det for noget? Jeg siger, der er nogle hvide ting, som falder fra himlen, fordi de har aldrig set sne, de fleste af dem. Unter deinen Schutz und Schirm fliehen wir, o heilige Gottesgebärerin, verschmähe nicht unser Gebet in unseren Nöten. De er heller ikke varme her. Det er dumt. Nej, det er det ikke. De er rigtige. Nå, lad os kigge, hvad de har. Lad os kigge herind. Hold op, jeg vil brække ben med det samme, hvis jeg havde dem her på. Nej, jeg kunne ikke gå. Hold op, de spidse der. Nej. Nej, Maria, det er ikke noget til os. Heller ikke til vores pengepunkt. Tænk, så kan vi chokere søster Anna Maria en dag, hvis vi kommer i sundhedssko. Every day seems a little longer. Every way love's a little stronger. Vi køber ikke de bedste ting. Meget enkelt og sundt og fornuftigt. Jeg skal leve, ikke? Her er der nogle. Se engang her. De der. Sådan noget kunne det være. Det kunne jeg godt tænke mig. Her, søster Maria er i gang med at finde nogle sko. Ja. Og jeg tror... Nogle varmesko? Varmesko, ja. Til vinter. Til vinter, ja. Og de ser rigtig flot ud, faktisk. Ja. Jo. Hvordan passer de? Er de for store? Nej, det passer fint. Ja. Men de ser faktisk rigtig flot ud. Har du sådan noget lignende til mig? Ja. Med uld igen, så man kan holde varmen. Ja. Og med snøre, men så kan man bruge lynlåsen, sådan, så man ikke skal sidde og snøre hver eneste dag. Har du den endnu før? Nej, ved du hvad, så kan det ikke gå. Hvad siger du? Er du en soldat? Ja, nemlig. Jeg tænkte lige på det. Det ser lidt soldatagtigt ud. Ej, hold op. Ja, du må selv bestemme. Jeg behøver ikke have det på. Tak. Det er virkelig en fin mening her. Ja. Størrelsen er fin, men ja. Skal vi prøve at kigge på noget andet? Gerne. Every day seems a little longer. Every way love's a little stronger. Come what may, do you ever long? Det med måske lidt mere festlige sko. Hvordan ser det ud? med lidt hæl på. Ja, du ved, det der med pynt på, der har vi samme problem som det her med. Det, ikke? Når vi har altså de her dragter på, som vi har jo, ikke? Så er det lidt mærkeligt, hvis der er alt for meget pynt på. Ikke? Jeg synes, de er rigtig flotte. Dem skal du tage mig. Nå. Gud skal tak og lov, søster Maria, at vi én gang har fundet sko til dig. Hey, love like yours will surely come my way. 63 millioner kan du vinde. Nå, ja, værsgo. Jeg har ikke brug for mig, jeg skal give det væk. Alle mennesker må brug for. Ja. Og der er så mange, der lider i øjeblikket. Vi kunne bygge det om hos os og tage flygtninge ind. Ja. Det nytter ikke noget at spekulere på det. Maria, vi spiller ikke lotteri. Altså det, der handler lige om her, er, at jeg lige vil orientere en lille smule om, hvordan det nu står til med hussalg. Hvis nu en kommer, som har en institution, som passer helt ind i denne bygning her, og siger, at jeg vil købe den sådan, som det er, hvor billigt i gåseøjne kan man så tilbyde det? Altså hvor er vores smertegrænse for at sige, at vi kan ikke gå længere ned?
Og så har vi talt om de betingelser, hvad de mener, vi skulle sælge, når Van Gogh får. Med baggrund af, at vi kan tage de klausuler ned i lokalplanen, og at det kan bruges til normal beboelse. Men det kan tage op til 6 til 9 måneder, inden den nye lokalplan er færdig. Jeg elsker naturen. Jeg er ikke nogen bymenneske. Naturen er alt for mig. Jeg er vokset op på landet også, så elsker man det. Man er så vant til at gå rundt, og jeg har mange minder om det. Store have og omgivelser rundt om søen. Omgivelser er smukt her. Jeg tænker hver dag, hvem kommer og køber? For nu bor jeg i usikkerhed. Bliver vi her, eller flytter vi? Hvor går vi? Hvornår? Hvor skal vi flytte til? Der er det mulighed, at vi selv bygger noget, eller vi får at finde et hus nærmere København. Det er de løsninger, vi har. Købe et hus eller bygge sig. Men vi har stadigvæk håb, at det findes en løsning. Så må vi se, at det lykkes. Men vi kan jo ikke gå rundt og med vingerne nedad. Nej, hvor er det besværligt. Så kommer ham der. Yes. Jeg tror, baglygte er nogle gange lidt, som ikke virker. Den skal lige få en lille smash. Nej, den skal skiftes. Unter deinen Schutz und Schirm fliehen wir, heilige Gottesgebärerin, verschmähe nicht unser Gebet. Vi ved godt, at det ikke er en selvfølgelighed, at vi også ankommer i god behold, når vi rejser et eller andet sted hen. Så derfor er det en skik, vi har i vores orden, at vi, når vi sidder i bil og begynder med at køre, at vi lige beder en lille bøn om en god rejse, og heller ikke kun for os, men også for alle andre, der er på vej. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Nu er vi på vej hen til et andet kloster, som ligger tæt på vores, og det er et benediktinerinderkloster. Og her kører vi normalt hen til at fejre messe sammen med søstrene deroppe. Mange mennesker spørger jo, første spørgsmål jeg får er du en nonne? Og jeg plejer at sige ja, fordi jeg ved, hvad de mener. Men svaret er selvfølgelig ikke rigtigt. Jeg er ikke en nonne, jeg er en ordenssøster. Det forskellen ved nonne og søster er, at nonnerne er et lukket kloster. Og vi er en aktiv orden, vi går ud og arbejder udefra. Så fordi jeg ikke er en af dem, som hele tiden sidder i klostret og ikke har de der 7 bønstider om dagen og nogle gange også om natten, og arbejder ud for klostret, derfor kaldes jeg for en ordenssøster og ikke for en nonne. Nåde og fred for Gud vor Far og fra vor Herre Jesus Kristus være med jer. Og med din ånd. Benediktinerinderne, de har som deres hovedopgave bønnen. De arbejder ikke uden for klostret, de bor på det sted, og de arbejder også i selve klostret. Så står de i kirken 5-6 gange om dagen for at bede til Gud for sig selv, men også for alle andre mennesker i verden. Gå bort med Kristi fred. Leveregler har alle klostre. Vi kalder det faktisk vores ordensregel. Kyskhed, fattigdom og lydighed. Skal vi bede? Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Unter deinen Schutz und Schirm. Lydighed for mig betyder at lytte først og fremmest til Gud. Det gør jeg i bønnen. Det gør jeg i det, jeg læser i Bibelen. Men det betyder også, at jeg skal lytte til andre mennesker. Først og fremmest til min priorinde selvfølgelig, som er overordnet her i huset, som leder vort fællesskab. Men også til mine medsøstre. Velbekomme. Tak. Jeg tror, hvis man en dag møder en munk eller søster, som siger, altså vi i vores fællesskab, vi skændes aldrig. Så vil jeg sige, altså enten er de overjordisk, eller de lyver. Det findes ikke.
Det handler om de banale dagligdags ting. Altså hvem bærer affaldet ned, og hvem tager sig af opvasken, og hvem siger hvad til hvem, og hvordan siger jeg noget til hende, osv. Vi er ikke så tæt på hinanden, som man for eksempel er i en familie. Vi er ikke søskende. Vi kaldes for søstre, men vi er ikke søskende. Og det betyder, at man af og til kan være ensom. Da jeg læste religionspædagogik, der havde jeg en kæreste lidt over et år. Vi kom aldrig så langt, at vi gik i sengen, fordi vi var begge to enige i, at det var noget, vi gerne ville spare lidt op til. Det bliver virkelig til noget mere alvorligt. Altså hen til ægteskab og bryllup og så videre. Det var også en tid, hvor jeg allerede havde ideen om, at klosterlivet kunne være noget for mig. Men jeg prøvede faktisk at holde den tanke lidt væk, fordi jeg længtes også efter den kærlighed og det at være sammen med min kæreste. Der var stadigvæk altid noget, som manglede. Og så slog jeg op. Jeg kan huske, at vi sad der på mit værelse og græd begge to. Men ja, det hørte også med til mine historier, vil jeg sige. Når man bliver nonne, så skal vi først være klar over, vil I virkelig det og virkelig gå i kloster? Det er en stor beslutning. Man må virkelig være klar over, men hvor herre er med sig selv. Jeg havde faktisk en kæreste, som vi har været, jeg tror, 4 år sammen. Så sagde jeg til ham, det tror jeg ikke, at jeg er ikke så meget at blive gift. Da jeg gik i kloster, så sagde jeg til ham, det tror jeg ikke, du må gerne finde en anden en. Men han har ventet i 2 år, og han tænkte, måske kommer jeg tilbage. Jeg ved ikke, om han er gift nu, for jeg har ikke så meget forbindelse. Jo. Jeg har haft en kæreste, der var i 16 år. Så halvandet år, og så, nej, jeg går i kloster. Det er en svær afsked. Hvad kan man gøre? At leve kysk betyder seksuel afholdenhed. Ja, altså det vil sige, at jeg har ikke sex, hverken med mig selv eller med en anden. Men jeg har ikke givet afkald på min seksualitet. Det er det, som mange tror. Jeg er jo ikke et aseksuelt væsen. Men mister aldrig sin seksualitet, for det første og fremmest jeg er en dame, som har alle følelser, som andre dame har. Men jeg har givet afkald på at udøve min seksualitet på en bestemt måde. Samleje, det har jeg givet afkald på. Men jeg kan udøve min seksualitet på massevis af andre måder. En måde for mig at udøve også en del af min seksualitet på at have fingrene i jorden og plante blomster og er glad for, at der vokser noget nyt ud af det. Og det er en aktiv måde at behandle de følelser. Men selve følelsen af at være forelsket, det kan man godt nyde, når man er. Det er jo ikke forbudt. Det er jo dejligt, ja, at man har følelser, og det er også noget, Gud har givet mig. Hvordan jeg håndterer mine følelser, det er mit ansvar. Vil du være fuldkommen, så gå hen og sælg, hvad du ejer, og giv det til de fattige, så vil du have en skat i himlene. Sælg alt, hvad du ejer. Altså, væk
det hele. Fattigdomsløfte, det er det tredje løfte, vi har. Når jeg sammenligner vores livsstil med folk, der lever virkelig i fattige områder i Afrika eller andre steder i verden, som sulter osv., så kan jeg ikke med en god samvittighed kalde mig for fattig. Det er jeg ikke. Jeg har alt, hvad jeg har brug for. Jeg har tøj til at tage på, jeg har mad på bordet, alt det der. Sweet. Den allervigtigste kerne i ordenslivet, det er glæde, men jeg skal lige have dem her væk, fordi det er nogle... Jeg vil sige, at et liv uden fornøjelser vil være meget kedeligt. Han skal skyde over hende ved sin næk. Hold op nu! Nu gør det. Koncentration. Nej. Nej. Ja! Juhu! Ejnstol! Yes! Yes! Maria! Nej. Ja! Sådan skal det være. Nej. Altså, søster Maria og jeg, vi er 2 store fodboldfans. Søster Wimber en lille smule. Maria, skål. Nej, det smager ikke. Yes. Se engang om der. Ja, nu kan vi slappe af en lille smule. Yes. Hold op. Jeg er jo for Tyskland, som her spiller mod Portugal. Og søster Maria plejer at være altid imod det, som jeg er for. Og det er hendes eneste interesse. Så hun holder sig med Portugal, og jeg holder med Tyskland. Nej, det er kedeligt. Ja! Juhu, Maria! Væk! Det er juhu! Svej! Ja! Juhu! 2-0! Ej, hvor er det gode! Ja! Nej! Skål, Maria! Nej! Ja! 2-0! Nej, det er kedeligt. Ja! Nu er der chance for, at vi bliver verdensmester. Nej, det bliver det ikke. Holland bliver verdensmester. Nej. Ja, meister, det modsætte for de andre. Yes, 3-0! Nej! Yes! Møller! Yes! Har du set det? Nej! Jeg vil ikke se. Ja, 3-0! Jeg vil ikke. Hej, hvor er vi god. Se, nu griner han også. Han smiler også af det smule. Nej, jeg ser ingenting. Nej, kom nu. Skål! Nej. Kom. Det er kedeligt. Ja, det er fodbold. Den bliver også liggende. Yes, pause. Skal vi spise? Ja, det tror jeg, vi skal hente. Er du sulten? Ja. Godt. Vi har nu dejligt til dig. Hvad får vi? Lækker. Det begynder med P og ender med A. Kom i pizzeria. Ser lækkert ud. Restaurant på Sødæ. Det har vi gjort det en gang. Men det er meget sjældent. Jeg vil helst spise hjemme. Så, nu har vi det hele. Wow. Ja. I faderens og søndens og helligåndens navn. Amen. Glæden sørge hver vor gæst, hver vort bud i dag. Gør vort måltid til en fest, efter dit behag. Amen. Faderens og søndens og helligåndens navn. Amen. Så, velbekomme. Vi skal selvfølgelig ikke drikke os fuld. Det, ja, jeg ved ikke, det siger jeg sig selv forhåbentlig. Og vi skal ikke drikke alt for meget sprut. Men vi må gerne nyde en øl
eller et glas vin. Det gør vi, når vi har søndag, når vi har festdage eller sådan noget, så er det helt almindeligt, at det også hører med til. Du er for langsomt, Maria. Det er ikke noget. Kom nu. Bare det roligt. Skål. På Tyskland. Nej. Ja! Tænk, hvis der sidder så 3 søstre der blandt tilskuerne. Det vil være fint, ikke? Op og ned. Og så holder vi sådan et skilt op. Tror på guld. Ja, einer geht noch. Ja! Ja, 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 ja! Hvad dumt mål. Müller, 3 dobbelt her. 3 gange. Hvad dumt mål. 4-0. Nej. Okay. Ej, hvor Vimpa, godt. sæt dig ned. Vimpa, vi kan ikke se noget. Jo, vi kan se det hele. Nej, hvor godt. Det der, det er jo... Ej, nej. Ja, det er lidt dumt. Men... Vimpa, kom sæt dig ned. Jeg har siddet til hele dagen. Ja, det er også et argument, det kan jeg se. Ej, hvor godt. Nej. Vi kom lige på det rette tidspunkt her. Endelig. Yes. 4-0. Yes. Sæt dig ned, du trold. Tænk, hvis nu Tyskland ville spille mod Zimbabwe, hvad vil du så sige? Jeg støtter dem, der vinder. Nå, okay. Det gør jeg ikke. Hold da op. Har du set ham der? My goodness. Det er en vild mand. Tatoveret over det hele. En vild mand. Jeg synes ikke, det er pænt. Nu er der håb forud, Maria. Ja. Nu kan jeg sove i nat. Nej, jeg går rundt og banker på døren. Jeg slutter i den her uge, så jeg er færdig med uddannelsen som pædagog. Og det glæder jeg mig til. Vi skal jo fejre din afslutning. Den der. Jeg vil sige, wow. Nu har jeg fået min diploma. Det var jo hård kamp. Nu er det 3 års lidt slut. Jeg er nu kvalificeret pædagog. Sådan. Da jeg kom til Danmark, var der en dame, som spurgte mig, om jeg ikke ville være med i hendes kor. Det er et lille ensemble, det danske Hildegard Ensemble, og vi har af og til koncerter, hvor vi tager ud til forskellige arrangementer og synger de her gamle sange. Det er meget middelalderligt, ja. Men her kan I få korsøl. Det er en mørkøl, og den er lidt sød. 7,5%, den er stærk. Og I skulle næsten smage den, og den har... Og den er rigtig god til spegepølse, så I er velkommen til at tage en spegepølse med. Nu ved jeg ikke, hvor meget I vil have. Gerne. Skal I bare smage? Altså, jeg skal jo køre. Jeg skal have en lille mundfuld. Mindre. Ja. Bare for at prøve. Ja. Og så kan du få en tak. hjem. Tak skal du have. Kun sådan en lille prøvesmag, ja. Jamen så, på den hellige Hildegard.
Skål. Skål. Og tak for dejlig sang. Det var meget smukt. Tag en lille slurk til. Det må man dog gerne, ikke? Tak. Tak, det er fint. Bare til at smage det sammen med. Altså, den kan godt konkurrere ved en tyske øl. Jeg kan den ikke. Ja, det kan den. Der skal jeg tage en flaske med hjem og dele den med søster Maria. Måske. Tyskland kommer i finalen. Ja, når Tyskland kommer i finalen, selvfølgelig. Ja, så. Mulighed måske på midten der. Kommer scoring! Ja! Det var Götze! Ej, det var spændende. Det var sport. Se, den flaske øl her, den fik jeg fra Nyborg fra vores koncert. Og den er jeg bragt med, fordi vi skal jo skole i dag på verdensmænd. Ja, selvfølgelig. Og Maria, må du åbne den? Ja! Jeg gerne. Det gør jeg så gerne. Skål på Tyskland. Skål for Østrig. Skål for Zimbabwe. Skål! Jeg tror nok, den passer. Hey. Jeg tager til Rom til en kongres, hvor forskellige folk fra hele verden samles for at forberede et kæmpe stort møde, som foregår på Filippinerne. 9 timer og 10 minutter. Og blandt andet så håber jeg i hvert fald, det står på programmet, at vi også har en audiens, det vil sige et møde med Pave Frans. Og jeg ved selvfølgelig ikke, om jeg vil have mulighed til at hilse på ham personligt, men i hvert fald kommer man lidt tættere på ham, end man ellers plejer at gøre, når man er i Rom. Det kunne måske også være en god idé, at jeg kontakter vores generalpriorinde, der søster Ingeborg, som sidder i Rom. Hun er ansvarlig for hele vores orden i hele verden. Så derfor skal vi informere hende og spørge faktisk også, om det er i orden, at vi sælger Novangård. Fordi beløbet, det hele drejer sig om, er så højt, at det ikke er kun os her i Danmark, der kan bestemme over det. Vi er samlet her i Rom til en international konference, hvor katolikker fra hele verden er forsamlet for at drøfte, hvordan vi i vores tid kan forstå og uddybe vores tro gennem fejring af nadveren, gennem fejring af gudstjenesten. And this is the theme of the Congress, Christ in you, our hope of glory. Jeg synes så godt om den kirke her, Peterskirken. Sorry, do you speak English? Yes. Can you make a photo from me here, from the... Yeah, my husband. Okay, wonderful. Yes, thank you very much. All the best. Her på Peterspladsen samles folk fra hele verden, strømmer hertil for at fejre gudstjeneste, for at fejre messen sammen med paven, som er jo Peters efterfølgere. Jeg er nu på vej til søster Ingeborg, som er vores generalpriorinde. Søster Ingeborg er tysker, og det jeg gerne vil gøre her er, at jeg fortæller hende om vores situation med hensyn til hussalg. Situationen er jo sådan, at da vi har købt huset, søstrene dengang for 50 år siden, der var det generalatet, som har givet os penge til at købe huset. Og det betyder selvfølgelig, at vi nu, når vi sælger huset igen, skal også give penge tilbage. Og derfor er det meget vigtigt, at jeg nu får afklaret med hende salgsprisen. Altså, hvor langt kan vi gå ned, og hvad forventer hun, at vi skal gøre. Så de der praktiske spørgsmål omkring hussalg,
Det vil jeg gerne drøfte med hende her i dag. Okay. Super, grazie. Perfetto. Hej, det er søster Anna Miriam. Sister, excuse me. Ah, Sister Anna Miriam is here. Okay, I open. Thank you. Det store, hold da op, det store port. Grüß dich. Hallo, schön. Grüß geht's dir gut? Ja, klasse geht's mir. Schön. Okay. Wie ist es? Gut, Ja, gut, schön. gut. Dann haben wir frische Luft Ja, und das tut gut. Machen wir. gleichzeitig Business. Genau. Wir haben aber auch einfach nicht die finanziellen Möglichkeiten, um den Novangor halten zu können. Das kostet ja auch unendlich. Ja, und für ne? was? Wir müssen Eben. ja was damit machen. Genau. Und im Moment ist es halt so, es steht alles leer seit 2 Jahren. Ne? Wir merken, es ist natürlich auch kein modernes Gebäude, es ist alte Häuser. Und mit eurem finanziell, wie habt ihr da... Wir hatten am Anfang den Novangor auf 32,5 Millionen Kronen. Das war aber unter der Voraussetzung, dass man die Klauseln runterkriegt. Nachdem das jetzt erstmal nicht so aussieht, haben wir es runtergesetzt auf 27,5, jetzt mit 25 Millionen. Ne? Also ich denke, unsere Haltung sollte sein, wir wollen da jetzt nicht unbedingt unendlich viel Geld rausschlagen, denn dafür sind wir auch nicht da. Wir wollen ein Projekt haben, was möglicherweise in unserem Sinne ist. Da können wir verhandeln und ansonsten muss das so viel bringen, dass wir wieder damit weiterleben können. Und wenn was übrig bleibt für unsere Anliegen in der Welt, zum Beispiel Sudan. Ja, Sudan ist ja sowieso richtig. Wo sie jetzt wieder eine Krankenklinik aufbauen wollen, zum Beispiel. Manchmal ist es auch gut, wenn man gezielt was sagen kann. Ich setze mich mal hier hin. Kommst weiter rein? For mig var det meget vigtigt, at jeg fik søster Ingeborg informeret om vores situation, vi i øjeblikket står i. Jeg fik en lille smule, kan man sige, fri hånd med hensyn til salgsprisen. Selvfølgelig er det også vigtigt for os, at vi ikke bare giver huset væk for ingenting. Og andre køber huset og laver de store forretninger ud af det. Det er jo ikke meningen med det. Vi skal have de penge, vi har brug for, når vi køber et nyt hus. Men alt, der er til overs, skal også gå til de fattige. Og ud over det, synes jeg er meget personligt. For mig var det rigtig vigtigt at høre, at der er fremtid i projekt Danmark, med hensyn til, at vi også får nogle nye søstre til, hvis vi har fundet et sted, vi kan bo og har indrettet os en lille smule. Og det er et tegn på håb for os. Genau, so. Okay, ciao. Alles Gute. Mach's gut. Ja, bis dann demnächst. Yeah. Take care. Same to you. Ciao. Ciao. Bye bye. Ciao, ciao. You have been already more often with the Pope to an audience, isn't it? Oh, 3-4 times. 3-4 times? A year? Oh my goodness! But do you think we have the possibility today to greet him, or is it Yes, just... I think so. Is it personally just to shake hands? To Kiss a ring? To say some words. Ah, wonderful, isn't it? I think so. I didn't think about that. So I might have the chance think to... so. That would be wonderful today. Peterskirken er en kæmpestor kirke, og det er så dejligt at komme her ind og få den fornemmelse med, fordi kirken er meget smuk. Og jeg synes altid, det er en særlig fornemmelse at stå her i den kirke, som er vores moderkirke på en eller anden måde.
Jeg tror ikke, at interessen for religion er tilbagegående. Jeg er overbevist om, at der er mennesker, der har stort længsel efter det religiøse. Det kommer til udtryk, når jeg taler om alt det, der handler om livet efter døden, for eksempel. Det handler om, hvad er meningen med mit liv her på jorden? Hvad skal jeg gøre? Og der er faktisk tæt på det religiøse, uden at vi siger det præcis, det er det religiøse spørgsmål, vi er inde på. Det synes jeg også er en rigtig fin opgave for mig selv, at prøve at ledsage dem hen på den vej, så at de selv kan finde på, hvad er meningen med mit liv. Vi skal nu hen til Pave Frans, og vi har en audiens der, og jeg er spændt på, hvordan det bliver. Altså, jeg glæder mig rigtig meget til det, og jeg håber godt nok, at der er en mulighed også for at hilse på ham personligt. Det betyder rigtig meget for mig. Altså, når jeg tænker på, hvad der i sidste ende kommer ud af mit liv som søster, så håber jeg på, at jeg kommer til at møde denne Gud, som jeg tror på ansigt til ansigt. Til det er riget og magten og æren i evigheden. Amen. Det er den ultimative kærlighed, jeg kommer til at møde. Når jeg møder den kærlighed, så er jeg overbevist om, altså jeg håber i hvert fald på, at jeg bare vil sige, yes! Og så er vi der. Og så må vi her. Færdig er det. Så hold dine fingre væk der. Det er til mig. Hvor er det dejligt med en søndags aften rekreation. Hey, du skal ikke kigge ind i mine kort. Du sollst mir nicht in die Karten gucken, Mann. Ich bin kein Mann. Frau, komm nu her, tag den, fertig. Ligegyldigt. Det vil jeg gerne have, og så... Maria, vinder! Maria vinder! Sejr! Kig nu ud.